Jeg kan mærke et savn efter himmelens havn, som jeg når min sjæl går til kaj. Gennem nåden jeg går, for min frelser jeg står. Kan der blive en vinge til mig? Kan der blive en vinge til mig, når med tiden min sjæl går til kaj? Og jeg frelst hviler ud på den højestes bud. Kan der blive en vinge til mig? Det er nemt at give op, når det kun er ens krop, og det kun er en bid af en vej. Er man hans proselyt, kan man aldrig blive snydt. Der skal nok være en vinge til mig. Der skal nok være en vinge til mig, når min tiden min sjæl går til kaj. Og jeg frelst hviler ud på den højeste bud. Skal der nok blive en vinge til mig? Han har givet mig hånd på udødelig ånd, uforgængelig, evig og sej. Selvom hylstret går, vi er ånden består, og jeg er klar til en vinge til mig. Og jeg er klar til en vinge til mig, når med tiden min sjæl går til kaj. Og jeg frelst hviler ud på den højeste bud. Skal der nok være en vinge til mig? Så kommer det sidste vers, og det handler altså om typen. Jo, jeg må lige indskyde, at jeg havde engang en lærer i skolen, som sagde, at det at være religiøs, det var ligesom at være musikalsk. Nogen var musikalske, nogen var egnet til at være religiøse, og nogen var det ikke. Og jeg er ikke helt sikker på, at han havde ret, for jeg tror egentlig på en måde, altså, jeg vil ikke sige, at vi alle sammen er religiøse, men vi har alle sammen ønsket om, at der er noget efter dette. Ikke? Vi vil meget gerne have, at når vi engang forlader det her liv, eller så er et eller andet, den tro vil vi meget gerne have. Og så er der nogle af os, der kan klare at tro det, og nogle af dem ovenikøbet tro det sådan, så de er helt sikre på, det er der. Ikke? Men det er det sidste vers handler om. Men når skroget er væk, ligesom losernes præg, og jeg kaster mit anker hos dig, er der havn, er der bund på dit paradis grund, mon der så er en vinge til mig, mon der så er en vinge til mig, når med tiden min sjæl går til kaj, og jeg frelst hviler ud på den højeste bud, mon der så er en vinge til mig. Hvor smukt. Det var på en bagperron, det skete. Det var midt på dagen på linje 5. Jeg skulle billetteres, og jeg ledte for at finde 30 øre frem. De var glædet ned og sad i foret. Lommen var så smal og frakken stram. Pludselig sagde en herre, "Av, frøken, den må være." Så sagde han, "Jeg betaler." Det var ham. Jakobsen. Jeg vidste ikke, han hed Jakobsen. Så skulle jeg skifte ved det næste stoppested. Jakobsen fulgte med. Jakobsen tog hatten af og sagde, "Jakobsen." Så sagde han, "Da jeg sagde, jeg skulle med linje 2. Det skal jeg med." Og nu. Mens vi sad og kørte, så mærkede jeg, at han førte armen rundt omkring min ryg. Men man kunne jo ikke sådan sige, "Lad være." Det kunne jo let virke pinligt i vognen, især på Jakobsen.
skulle jeg støde Jacobsen. Han holdt så blødt som på et stykke porcelæn. Jacobsen var så pæn. Det var godt, at det var midt på dagen. Jo, for som en sådan, de ved mere sig selv. Han var også meget velopdragen. Da jeg gav ham hånden og sagde farvel. Først så sagde han, frøken, tak for turen. Og så sagde han, ses vi snart igen. Jeg blev helt forlegen og kiggede ned i vejen. Så sagde jeg, tror jeg ikke andet end Jacobsen. Det ved jeg virkelig ikke, Jacobsen. Så sagde han, skoven er pæn om søndagen. Skulle vi? Ja. Så sagde jeg, ved I hvad? Jacobsen. Jeg tror, de er en værre, Jacobsen. Så sagde han, de er vel ikke bange for en skov? Så sagde jeg, jeg ved ikke hvordan, men Jacobsen var sådan, så man ikke kunne sige nej. Før han gik, så lovede jeg, at vi tog afsted næste søndag, og jeg skulle tage frokosten med til Jacobsen. Man bliver så sulten, sagde Jacobsen. Så sprang han på linje 2, der var i fart. Jacobsen var så smart. Der var mange folk på Eremitagen. Også mange hjorte og små føl. Jeg havde 20 kroner med gagen. Jeg drak kaffe. Jacobsen fik øl. Mens vi gik, så blev han poetisk. Frøken, sagde han, lad os sidde her. Under bøgens skygge bor mange menneskers lykke. Det lyder så kønt, så sagde jeg, lad være. Jacobsen. Det må de altså ikke, Jacobsen. Så sagde han, hvorfor ikke det? Så sagde jeg, nej. Ellers må de gå deres vej. Jacobsen. Men hvem der ikke gik, var Jacobsen. Han var så stærk, og så til sidst blev jeg svag. Det var ved højløsdag. Mens vi lå og hvilte, så sagde han, mens han smilte, og imens han rejste sig, jeg går hen i kiosken, bliv de er træt. Jeg går hen og får fat i en god cigaret, sagde Jacobsen. Så jeg aldrig mere Jacobsen. Det synes jeg, at det var den store ironi. Det var ved springt forbi. Alt det der, det skete sidste sommer. Ugen efter tænkte jeg, hvornår kan jeg vente? Resultatet kommer. Og det kom den 12. marts i år. Han blev døbt i forgårs i Matthæus. Præsten sagde ualmindeligt strengt, hvad skal barnet hedde? Jeg stod med blikket nede. Så sagde jeg, han skal hedde, har jeg tænkt, Jacobsen. Jamen, hedder de der Jacobsen? Så sagde jeg, nej, men hvad pastoren ikke ved, er, det var der en, der hed
Jacobsen. Og Jacobsen er far til Jacobsen. Så sagde han, nå, ja vel, det skuffer mig som præst. Men det ved de jo bedst. Hvis jeg skuffer præsten, så synes jeg også næsten, at jeg kan være skuffet lidt. For de 30 øre på den linje 5 er alt hver eget og havde til hvem? Til Jacobsen. Han fik det virkelig billigt, gjorde Jacobsen. Jeg synes, det tror jeg enhver vil give mig ret. Det var en dyr billet. Og den mindste form for held. Derfor kom det ikke som et chok med et liv i et lukket spil. Brian, Bill og Benny. De havde forældre, der havde problemer og kun overskud til at tænke på sig selv. Derfor kom det ikke som et chok med et liv i et lukket spil. Brian, Bill og Benny blev mobbet i skolen, blandt andet fordi de havde både lus og skæld. Derfor kom det ikke som et chok med et liv i et lukket spil. Brian, Bill og Benny overtog ganske tidligt forældrenes mega høje stiftede gæld. Og derfor kom det ikke som et chok med et liv i et lukket spil. Brian, Bill og Benny. De havde ret svært med matematik i skolen og fik aldrig rigtig lært at tælle. Derfor kom det ikke som et chok med et liv i et lukket spil. Og blev den type, som man kalder for rebel. Og derfor kom det ikke som et chok med et liv i et lukket spil. Brian, Bill og Benny. De havde alle 3 diagnoser og dampede rundt, som var de på Duracell. Og derfor kom det ikke som et chok med et liv i et lukket spil. Brian, Bill og Benny. De har altid fået at vide, de bare kunne lade være med at købe billetten selv. Og derfor kom det ikke som et chok med et liv i et lukket spil. Jeg står der ikke på programmet, men jeg hedder Ala. Jeg arbejder på Britannia hjem. Og jeg er ledende fysioterapeut på 5 minutter. Da jeg så det her, 2 firkanter, der hænger der. Jeg blev simpelthen ført tilbage til gamle Cairo Bazaar. Jeg kommer fra Egypten. Der står der 6 kanter og 8 kanter. Og det er jo meget orientalisk, faktisk. Tegninger. Og jeg blev lige pludselig, fik jeg billeder af de gamle orientaliske vinduer med træ, skodder, og der
sidder nogle mennesker bagved, betragter, hvad der foregår nede ved bazaren. Som regel, mændene gik ned og arbejdede. Ja, det er cirka 200 år siden, vi snakker om nu. Der sad kvinder generelt og kiggede og løfter skaderne og kiggede ned på gaden. Og de havde magt, mine damer og herrer. De udpeger den næste mand til deres datter. Det er den dygtigste håndværker, der arbejdede. Det er den stærkeste mand, der gik rask på torv. Men der er også en lille spændende ting. Mens man åbner lige lille smule på klem, der var en gesemt, og der var jo lærkrukker. Og de lærkrukker fulgte med vand. Fordi jo i det varme klima, man vil gerne drikke lidt koldt vand. Og der er jo ikke nogen køleskab, eller ikke nogen is på det værende tidspunkt. Men lær og vand og vind, så får man koldt vand i de lærkrukker. Det der skete det, synes jeg selv, vi troede, at den patriarkiske verden vi levede i. Men nej, glem det. Det var kvinder, der bestemte. Sådan var det. Tak, Mænd.